har det hele, og det er der, hvor der bliver spillet med musklerne. Sikke en kraftpræstation. Det er fantastisk at se det så gennemført. Minecraft efterlader et rigtig godt indtryk. Jeg har været spændt på at komme ned og se, hvordan vi ville præsentere vores kunsthåndværker hernede. Jeg er blevet meget positivt overrasket. Det ser rigtig godt ud. When I entered the Minecraft exhibition, it was the storytelling. You feel there are stories behind these pieces. On one side, they look very professional made, so you feel there is a story of the craftsman and a combination of the designer and the craftsman. What I found particularly interesting is how new Danish designers are actually moving away from the strictly functional and embracing something that is more close to art in a way, which is actually the place of craft, if you want. As I walked into the Minecraft exhibition this year, it was a moment of repose from the rest of the madness of Milan, Salone, Zona Tortona. It represents, and has represented for some time, a clarity of vision that, for me as an individual, is a very attractive one. Vi har valgt at præsentere Minecraft i Milano, fordi vi i en del år, vil jeg sige, har været klar over, at det er den væsentligste scene internationalt for dansk design og kunsthåndværk at være til stede på. Der er bare så mange mennesker, så vi skal være her. Men mange af vores kunder kommer her, og det er altid en platform til at få nye kunder. Det at blive vist frem i Milano, det er jo sådan ligesom, så føler man ligesom, man er med sammen med alle internationale kollegaer. Man er selvfølgelig meget lille i Milano, men det er enormt sjovt ligesom at få lov til at vise det sidste nye for et internationalt publikum. Jamen for os, så på samme måde som alle andre design- og møbelvirksomheder, så er Milano det vigtigste sted at være. Fordi her er alle, og her er alt nyt, og alt hvad der er sket siden sidste år, er her, det bliver præsenteret. Der er andre messer, og der er andre steder, hvor der også bliver vist design. Men Milano, det er der, hvor man har det hele, og det er der, hvor der bliver spillet med musklerne, og hvor man ser det mest, og man ser det bedst. Det er jo svært for den enkelte kunsthåndværker og designer at slå igennem internationalt. Det er svært nok derhjemme samtidig, og internationalt er det meget, meget svært. Der skal man råbe meget, meget højere, og man skal være meget mere tydelig i sin kommunikation. Og det er selvfølgelig ikke alle enkelt individer, der har de kompetencer, der skal til. De er super dygtige designere og kunsthåndværkere, men de er jo ikke uddannet til at kommunikere. Og det er vi, kan man sige. Det er en af vores opgaver. Det Danish Craft gør her, det er jo vidunderligt for os, som senere skal kommercialisere det. Fordi vi ser en hel masse idéer. Vi ser jer prøve af på designere, idéer, som vi senere måske kan drage nytte af. Og vi får måske også en lejlighed til at se, om er der noget, som vi kunne have glæde af i relation til de her designere. På den her udstilling, der kan du både se kunst, og du kan se kunsthåndværk, og du kan se design. Der er masser af de her produkter, der bliver vist her, som er unika, men som uden videre kan sættes i masseproduktion. Noget af det, som er super spændende for mig og for Muto, er, at vi prøver jo at finde nogle produkter med nogle nye perspektiver, og her har jeg ligesom trukket den et skridt videre end det sådan umiddelbart kommercielle. Og i de idéer, der ligger der noget, som vi ligesom kan bruge, hvis vi gerne vil skubbe de traditioner, som vi har i skandinavisk design nu. Altså, der er også 2 lag i Milano-messen, hvor man har den her meget kommercielle del, og så har man også netop vækstlaget, som er på vej. Og der er det utrolig vigtigt, og godt, at Danish Craft er til stede. Jamen, jeg synes, det er vigtigt, at vi også fra statens side, fra myndighedernes side, hjælper vores unge kunsthåndværkere ud i verden. Hvis de skal klare sig fremover, så skal de ud og agere globalt og internationalt. Og det kan være svært at starte op helt for sig selv, og der er det vigtigt, at vi ligesom kan være med til at give dem en håndsrækning og tage dem med herned blandt andet, og introducere dem til nogle af de store spillere på markedet.
refreshing exhibition for the eyes and for the spirit too, like from presentation and the objects, everything was very fresh and new. I think it's very interesting. Yeah, and the thoughts behind the products. Yeah, and funky, I think. Funny and funky.